Han gør det ikke, ja. Hvis han gør det, så er han jo syg. Er vi enige? Seriøst, gør han det? Gør han kraft, der er en ikke, mand. Han er i hvert fald alle. Skød med det der. Nej! Skrid med. Han skal tæske. Han kan også godt se dig ikke. Nej, han kan ikke, så skal det være, han kan kun se mig hernede, hvis det er. Ej, hvad en svin skal der? Han er syg nu. Prøv lige at give mig navn og adresse fra ham der, mand. Ej, hvor er jeg ude af det der. Han sidder bare og løser den jo. Ej! Se det til, at han skal hive den ordentligt frem. Det der... Fuck af! Han er sådan en nej, er det en bøsseklub, jeg er kommet i noget? Er det en bøsseklub? Nej, det der. Jeg skal vi tage noget pis bare med, du. Ej. Big. Ej, jeg brækker mig. Jeg brækker mig. Han er fuldstændig ligeglad. Det er kraften ikke sandt. Nede ved Rødvig et eller andet sted. Lille Høinge, tror jeg, det hedder. Stopper det bare her. Du er ikke gået hardt med. Nej, der har vi den gjort. Han er jo... Han er syg. Han er jo bøsse. Jeg tror sgu, der er gået hak i det der. Slæb mig frem. Så er der gået hak. Skal vi prøve, at den er gået i hak? Skal vi prøve at se, om man starter ind igen, hvis vi gør sådan noget? What counts as personnel records cross-check with that new list we received from Interpol? Jeg tror, det er lige at pisse det der. Og så... Ja, jeg siger til dig, det ikke er pis. Jeg troede også, der var pænt starten. Nu er det så bare mig, der ikke kan stave. Fuck det, han forstår, hvad jeg mener. Igen med hele svineriet. Kan jeg lide det? Hvad siger Stinus? Warren, he's here for the, Oh. I made some charge Hvad er Warren. han ikke længere? Nu annullerer han. Have you on board? I've been waiting a long time for this. You guys really take a long time to process an application. Nu kigger han offline. Carter. Nu er måske... Ej, han bor hjemme. Jeg kan godt sige, at han bor hjemme. Så forældre kommer.